Hvordan kan jeg fortælle om min daglige rutine på dansk? Godt spørgsmål, Sofie. Mange kursister snubler lige her. Det lyder let, men det er det ikke. Præcis. Man kender ord som stå, spise, arbejde. Men der mangler limen. Alt står alene. Derfor taler vi i dag om, hvorfor emnet er vigtigt. Kan du fortælle din rutine? Kan du smalltalke? Man får hurtigt kontakt. Det hjælper i hverdagen, på jobbet og med venner. Det er rigtigt. Jeg husker mit første år i Danmark. Kollegaer spurgte mig om morgenen, hvordan min start på dagen ser ud. Jeg kunne kun sige enkelte ord. Det var pinligt. Ja, det kender jeg også. Da jeg flyttede hertil, var mit ordforråd okay, men sætninger manglede. Jeg sagde, stå op 6, kaffe, arbejde, færdig. Det lød som et telegram. Vores lyttere ved sikkert, hvad vi taler om. Måske oplever I det også. Man tror, rutine er let, men man behøver tidsord, rækkefølge, gentagelse, følelser. Netop. Sætter du kun ord ved siden af hinanden, lyder det hårdt. Sprog behøver rytme. Lytteren skal få et billede. Han skal næsten kunne svømme med. Præcis. Og den, der kan det, åbner døre. Man kan spørge, hvad laver du efter arbejde? Eller fortælle, om aftenen laver jeg gerne mad. Så starter en dybere snak. Jeg ser det viewer hver dag i danskkurset. Når kursister frit taler om deres dage, stiger selvtilliden. Pludselig kommer andre emner til. Hobbyer, planer, drømme. Så hvorfor er det vigtigt? For det første, fordi hverdagen altid er emne. For det andet, fordi faste strukturer hjælper med grammatik. For det tredje, fordi man hurtigt mærker succes. Og for det fjerde, fordi det kan være sjovt. Man opdager sit eget liv på ny, når man fortæller det på et andet sprog. Smukt sagt. Måske kan vores lyttere tænke kort. Hvor ofte har I allerede talt om jeres dag i dag, ved morgenbordet, på kontoret, i telefonen? Netop. Det sker hele tiden. Jo bedre I kan det, desto mere flydende bliver I. Og I behøver ikke svære ord. Rigtigt. Vi viser i dag byggesten, mønstre og tricks. Skridt for skridt. Uden stress. Jeg glæder mig. Og jeg er sikker på, at vores lyttere får meget med. Før vi går dybere, lad os høre et lille eksempel. Mikkel, kan du sige din morgenrutine i 2 sætninger? Helt simpelt. Selvfølgelig. Jeg står op klokken 6. Så drikker jeg en kop kaffe og læser nyheder. Perfekt. Det var kort, klart med tidsangivelse og rækkefølge. Så nemt kan en start være. Nu dig, Sofie. 2 sætninger. Jeg vågner som regel klokken 7. Derefter laver jeg yoga og tager et hurtigt bad. Super. Vores lyttere ser, man behøver kun få ord. Vigtigt er ordene. Ja, og vi forklarer straks, hvilke ord, der er særligt nyttige. Men først opsummerer vi, hvorfor emnet er så centralt. Gerne. Emnet rutine forbinder mennesker, det er overalt. Kan du tale om det? Føler du dig tryg? Man træner grammatik, ordforråd og udtale samtidig. Man vinder også kultur. Man lærer, hvordan dage i Danmark ofte ser ud og kan sammenligne. Så kære lyttere, bliv hængende. Om lidt taler vi om de vigtigste byggesten. Så jeres telegram bliver en rigtig strøm. Jeg glæder mig allerede, og jeg er sikker på, at I også gør det. Måske hjælper en lille opgave. Tænk på 3 ting, I gør hver morgen. Sig dem højt i jeres hjem. Læg mærke til rækkefølgen. God idé. Tal roligt langsomt. Hør, hvordan verberne lyder. Denne øvelse giver jer sikkerhed. Og hvis I vil, skriv jeres sætninger ned. Så ser I strukturen sort på hvidt. Vi er spændte på, hvilke rutiner I har. Måske spiser I morgenmad længe, eller går tur med hunden. Okay, nok for det første stykke. Videre til byggestenene. Jeg nævner først tidsordne, fordi de giver rammen. Præcis.
Uden tidsangivelse mangler man retning. Eksempler er morgen klokken 7, eftermiddag, hver dag. Man kan også sige præcise minutter, men ofte er en grov tid nok. Den anden byggesten er handlingen, altså verbet. Uden verbum sker intet. Eksempler. Jeg spiser, du arbejder, vi lærer. Godt, så kommer hyppigheden. Ord som altid, ofte, sjældent viser, hvor tit noget sker. Rigtigt. Uden disse ord lyder dagen mekanisk. Der findes også rækkefølgeord som først derefter, så til sidst. De sætter trin i orden. Netop. Med dem bliver teksten flydende. Den lyder som en historie, ikke som en liste. En anden byggesten er kontekst. Hvor sker noget? Hjemme, på kontoret, i parken. God pointe. Sted giver farve. En sætning med sted huskes bedre. Vi bør også tale om refleksive pronomener, for eksempel at vaske sig eller sætte sig. Ja, de hører tit til kropspleje. Uden dem bliver sætningen forkert. Kursister glemmer dem let. Jeg hører tit, jeg vasker 7:00. Rigtigt er, jeg vasker mig 7:00. Det passer, altså kort sagt. Tid, verbum, hyppighed, rækkefølge, sted, refleksiv form. Og små bindeord som og, men, fordi. De holder det hele sammen. Uden dem lyder teksten hakket. Vil du give et kort eksempel med alle byggesten, Mikkel? Gerne lyt. Om morgenen klokken 7 står jeg op. Så tager jeg dog hurtigt et bad. Derefter drikker jeg altid kaffe og spiser toast i køkkenet. Flot. Man hører tydeligt rækkefølgen. Tid først, verbum som nummer 2. Sådan skal det være. Måske kan vi sammenligne byggesten med farver. Hver sten har en farve. Sammen bliver det et billede. Det kan jeg lide. Uden en farve er billedet tomt. Det er også vigtigt at prioritere. Ikke alt skal med. Vælg det, der forklarer dagen. Præcis. Begyndere fortæller ofte alt. Så bliver teksten lang og forvirrende. Bedre er at vælge 3-5 hovedtrin. Skal vi give en lille tjekliste? Ja. 1. Tidsangivelse. 2. Verbum. 3. Hyppighed. 4. Rækkefølgeord. 5. Sted eller objekt. Meget godt. Med disse 5 punkter kan man bygge næsten enhver rutine. Øv det gerne med en ven eller foran spejlet. Vores lyttere kan nu pause kort og prøve en sætning. God idé. Tryk pause, tal højt, lyt så videre. Vi er straks tilbage. Velkommen tilbage. Jeg håber, I har øvet. Før vi går til næste kapitel, et tip. Skriv nye verber med billeder. Billeder hjælper hjernen med at gemme hurtigere. Jeg tegner for eksempel en lille sol ved ordet stå op. Meget kreativt. Jeg bruger farver i min notesbog. Blå til tidsord, grøn til verber. Kære lyttere, find jeres stil. Det vigtige er, at I ser byggestenene hurtigt. Jeg samler byggestenene kort igen, okay? Gerne. Gør det. Tidsangivelse, verbum, hyppighed, rækkefølgeord, sted, refleksiv eller objekt. Plus små forbindelser. Lyder det muligt? Absolut. Med øvelse bliver det automatisk. Hjernen laver selv rækkefølgen. Og så er der mere energi til nye emner. Nok teori for nu. I næste del viser vi op, hvordan man laver hele sætninger. Før vi slutter, vil vi lave en mini-dialog sammen. Super idé. Jeg starter. Hvornår står du op? Jeg står som regel op 6:30. Derefter drikker jeg te. Og du? Jeg står op 6:00. Så løber jeg en tur i parken. Senere tager jeg bad. Perfekt. Vi havde tid, verbum, rækkefølge, sted. Alle byggesten er med. Kære lyttere, prøv selv sådan en dialog. Stil spørgsmål, giv svar. I bliver hurtigt mere sikre. I næste kapitel viser vi, hvordan man laver længere sætninger med disse byggesten. Et minitip mere. Brug en timer. Fortæl jeres rutine på 1 minut. Det træner tempoet. Ja, og lyt til jeres optagelse. Så ser I huller med det samme.
Velkommen til tredje del. Nu laver vi rigtige sætninger med byggestenene. Ja, den vigtigste regel på dansk er tid først, verbum på plads 2. Korrekt. Mange lærerne sætter verbet for sent. Så lyder alt hakkende. Lad os tage et eksempel. Byggestenene er morgen, jeg spiser altid. Vi sætter det sammen. Om morgenen spiser jeg altid. Få ord, klar struktur. Husk rækkefølgen tid, verbum, subjekt, resten. Det kaldes V2-reglen. Lille tilføjelse. Hvis subjektet kommer først, står verbet straks bagefter. Eksempel. Jeg arbejder længe i dag. Her kommer subjekt først, tid senere. Netop. Begge varianter er korrekte. Betoningen ændrer sig lidt. Øvelse. Vi giver jer 3 ord. I laver en sætning. Ordene er aften, læse, jeg. Tryk pause, lav sætningen, lyt så videre. Og vi fortsætter. Rigtig løsning. Om aftenen læser jeg. Meget godt. Ofte er en kort sætning nok. Vigtigt er rytmen. Nu tilføjer vi et sted. Ord. Morgen, jeg, kaffe, køkken, drikker. Løsning. Om morgenen drikker jeg kaffe i køkkenet. Man ser, sted står oftest efter objektet. Men der er spillerum. Præcis. Dansk er fleksibelt, så længe verbet står på plads 2. Hvad sker der med 2 verber, for eksempel vil spise? Så står det bøjede verbum på plads 2, det andet til sidst. Eksempel. Om aftenen vil jeg spise pizza. Perfekt. Tid foran vil som nummer 2 spise til sidst. Mange begynder at glemme slutningen. Så hopper verbet frem og forvirrer. Tip. Tænk på en klamme. Første klamme er bøjet verbum. Anden klamme lukker sætningen. Spoiler. I bisætninger står verbet endnu senere. Men det tager vi senere i kurset. Lad os blive ved hovedsætninger. Nu taler vi om gentagelse med altid. Ofte, nogle gange. Disse ord står gerne før verbet, når tiden står i begyndelsen. Eksempel. Om morgenen løber jeg ofte. Eller, jeg løber ofte om morgenen. Begge lyder godt. Flere tidsangivelser. Først stor, så lille. Først dag, så klokkeslæt. Eksempel, mandag klokken 8 begynder jeg at arbejde. Super. Nu tager vi rækkefølgeord ind. Først derefter så. Lille tekst. Først står jeg op. Så tager jeg bad. Derefter spiser jeg morgenmad. Hører I mønstret? Hvert verbum bliver pænt på plads 2. Man kan også samle alt i en sætning, men kort er lettere. For begyndere er 3 korte sætninger ofte klarere end 1 lang. Vi viser endnu et længere eksempel, okay? Gerne. Hør. Hver dag klokken 6 så står jeg op, drikker hurtig kaffe og går straks i fitnesscenter. Flot. Længden er intet problem, fordi strukturen holder. Netop. Du kan også sige, derefter arbejder jeg hjemme til klokken 5. Det viser en anden handling med derefter. Så flyder det. Bliv ikke stresset af perfektion. Vigtigt er, at lytteren kan følge. Et lille trick. Tal højt og klap ved hvert verbum. Så mærker du plads 2. God idé. Jeg gør det nogle gange i undervisningen. Klassen klapper højt, griner, men lærer. Skal vi give lytterne en mini-udfordring? Ja. Beskriv jeres morgen i 3 sætninger. Brug tid, verbum, sted, rækkefølge. Skriv det ned eller tal i din mobil. Tjek bagefter verbets plads. Vi er nysgerrige på jeres tekster. Del dem gerne med venner. Opsummeret. Første. Tid eller subjekt først. 2. Verbum altid på plads 2. 3. Ekstra info følger logisk. Og 4. Andet verbum står til sidst, hvis der er et. Med disse regler laver I allerede simple flydende sætninger. I næste kapitel binder vi flere sætninger sammen til en hel dag. Velkommen til næste del. Nu bygger vi hele dagen.
Præcis. Vi har enkeltsætninger. Nu samler vi dem til et flow. Dagen har som regel 3 blokke. Morgen, eftermiddag, aften. Nogle lægger også natten til, hvis de læser sent. Første tip. Brug overgangsord som senere til frokost om aftenen. Så skifter du blidt fra en fase til den næste. Lad os høre et eksempel. Mikkel, fortæl din dag kort. Gerne. Om morgenen klokken 6 står jeg op. Derefter løber jeg i parken. Senere tager jeg bad og spiser morgenmad. Til middag arbejder jeg på kontoret til 4:30. Om aftenen laver jeg mad, ser en serie og går i seng klokken 11. Det lød flydende. Du satte klare tidsanker. Ja, og jeg undgik gentagelser. Ingen stiv liste. Vigtigt princip. En fase får 2 til 3 aktiviteter. Så videre. Netop, så bliver det let at lytte. Nu deler vi dit eksempel op. Første blok. Morgen. Du nævnte 3 trin. Rigtigt, stå op, løbe, spise morgenmad. Anden blok. Middag. Kun én hovedopgave. Arbejde. Det er nok, for arbejde tager tid. Tredje blok. Aften. Lav mad. Se serie. Sove. Så får man et simpelt, men rundt billede. Mange lærerne nævner hver lille ting. Eksempel. Jeg børster tænder. Jeg tager sokker på. Jeg drikker vand. Det lyder som en indkøbsliste. Netop. Bedre er at samle lignende trin. For eksempel, jeg gør mig klar. Eller jeg ordner husarbejde i stedet for at nævne hver bevægelse. Overgangsord hjælper os. Ord som imens, lige efter, hen mod aften. De viser tid uden at sige klokkeslæt hele tiden. Lytter mærker rytmen næsten som musik. Lad os bygge en længere tekst. Jeg starter. Om morgenen klokken 7 vågner jeg. Først laver jeg yoga. Derefter tager jeg bad og klæder mig på. Senere spiser jeg en lille morgenmad. Jeg tager over middag. Omkring 12 laver jeg hurtig mad. Derefter arbejder jeg på projekter til 4. Imens drikker jeg meget vand. Om aftenen handler jeg ind. Senere ringer jeg til venner. Omkring 10 læser jeg i sengen og falder hurtigt i søvn. Super. 3 taleblokke, men 1 dag. Lyttere mærker et glidende skift. Tip til jer. Skriv først jeres dag i stikord. Forbind derefter punkterne med overgangsord. For eksempel, punktliste morgen, punktliste eftermiddag, punktliste aften. Derefter bytter I kedelige ord ud. I stedet for altid så, kan I bruge senere. Eller bagefter, derefter, omkring middag. Så lyder det mere naturligt. Et andet trick, skift rytme. Bland lange og korte sætninger. Hør om morgenen lærer jeg dansk. Så pause. Senere repeterer jeg gloser. Det skaber spænding. En lydtekst uden pauser gør træt. Vil du give et eksempel med følelser? Gerne. Efter arbejde er jeg ofte træt, men jeg føler mig glad, når jeg laver mad. Følelser giver farve. I kan sige, jeg glæder mig til min kaffe. Eller efter løb er jeg stolt. Sådanne små ord gør beretningen menneskelig. En lille dialog hjælper også. Spørg mig om min eftermiddag. Hvad laver du efter frokosten? Ofte går jeg en kort tur. Derefter arbejder jeg fokuseret videre. Enkelt spørgsmål, klart svar, god flow. Kære lyttere, prøv det nu. Stil jer selv spørgsmål. For eksempel, hvornår slapper du af? Hvad gør du, før du sover? Svar højt. Brug overgangsord. Tjek verbets plads. Når I er sikre, optag jer selv. Lyt om dagen lyder logisk. Et tip mere. Undgå for mange klokkeslæt. 3-4 er nok. Rigtigt. Klokkeslæt er som pæle, ikke som et gitter. Og husk ugerytmen. Mandag kan være anderledes end fredag. Det taler vi om i næste kapitel, når vi ser på variationer. Præcis. Før vi slutter, så giver jeg en kort opsummering. Del dagen i blokke. Brug 2-3 handlinger per blok. Tilføj overgangsord, skift sætlængde, læg følelse eller små detaljer til. Så flyder teksten. Lyder det muligt? Absolut.
Med lidt øvelse bliver det helt naturligt. Så er vi klar til variationer og vaner. Vi viser, hvordan man siger, hvad der sker for det meste, og hvad der kun sker nogle gange. Vigtige ord er normalt, ofte, sjældent, nogle gange, aldrig. Og også undtagelser, for eksempel i weekenden eller i ferien. Rigtigt. Mange kursister siger det samme hver dag. Men livet ændrer sig. Lad os først tale om vaner, altså ting, der næsten sker hver dag. Jeg begynder. Jeg drikker altid kaffe om morgenen. Det er min faste vane. Jeg derimod drikker for det meste te, men nogle gange forkæler jeg mig med en cappuccino. Hører du forskellen? Altid mod for det meste mod nogle gange. Vores lyttere kan lægge disse ord på en skala. Til venstre står aldrig, til højre står altid. God idé. Så ser man, hvor stærk en handling er. Nu kommer undtagelserne. Mikkel, hvornår drikker du ikke kaffe? Om søndagen sover jeg længere og drikker først kaffe ved frokost. Nogle gange springer jeg helt over. Her har vi 2 variationsteknikker. Andet tidspunkt og fuldt fravalg. Netop. Brug ord som nogle gange, af og til, lejlighedsvis. Nu forskellen mellem hverdag og weekend. I hverdagen står jeg op klokken 6. I weekenden sover jeg til 8. Denne sætning viser fint, hvordan en sammenligningsstruktur lyder. I kan gentage verber eller skifte dem. Eksempel. I hverdagen laver jeg hurtig mad, i weekenden laver jeg grundig mad. Samme lyd, andet indhold. Så mærker man variation. Et andet værktøj er normalt. Eksempel. Normalt dyrker jeg sport i parken, men i dag regner det. Men signalerer undtagelsen. Meget nyttigt i samtale. Lad os tale om hyppighed. Hvor tit pudser du cyklen? Jeg pudser den sjældent, måske en gang om måneden. Og du? Jeg pudser den næsten aldrig. Min cykel ser vild ud. Ordet næsten gør aldrig lidt mildere. Så lyder det ærligt og venligt. Endnu et eksempel med nogle gange. Nogle gange arbejder jeg på café, når jeg har brug for afveksling. Kunne man også sige lejlighedsvis. Ja, lyder lidt finere, men er okay for A2. Nu sætter vi 2 rutiner op mod hinanden. Lyt. Jeg handler oftest torsdag, men i travle uger handler jeg online. Her bruger vi men for at fremhæve kontrasten. Godt. Lytterne bør også tale om præferencer. For eksempel, jeg spiser gerne pasta, men fredag spiser jeg sushi. Så viser man vane og variation i et åndedrag. Man kan også forklare hvorfor. Eksempel, jeg svømmer sjældent, fordi svømmehallen ligger langt væk. Pas på at holde den anden sætning enkel. Ikke et kompliceret fordi net. Det passer. A2 klar til os en kort bisætning. Skal vi modellere en mini-dialog? Ja. Spørg mig, hvor tit jeg hører musik. Hvor tit hører du musik? Jeg hører musik hver dag, men jeg spiller kun nogle gange guitar. Fint. Lytterne kan kopiere mønstret. Øvelsesforslag. Skriv 4 sætninger, 2 om vaner, 2 om undtagelser. Brug ord som for det meste, nogle gange, sjældent og i weekenden. Og tjek, at verbet altid står på plads 2. Et tip mere. Brug ugedagene. Mandag, tirsdag osv. For eksempel, mandag jogger jeg om aftenen, tirsdag jogger jeg om morgenen. Variation gennem dagskifte. Jeg samler vores hovedpunkter kort. Gør det. Første punkt. Brug hyppighedsord. Andet punkt. Sammenlign hverdag og weekend. Tredje punkt. Forklar undtagelser kort. Fjerde punkt. Hold sætningen simpel. Lyder godt. Vores lyttere har nu mange værktøjer til fleksible rutiner. I næste kapitel viser vi mig, hvordan I bruger det hele i samtaler. Vi viser nu, hvordan man taler om den daglige rutine i en ægte dialog. Præcis. En monolog er god til øvelse, men samtaler er målet. Første tip. Tilpas længden på svaret. Kort spørgsmål, kort svar. Langt spørgsmål, flere detaljer. Eksempel. Spørg kort. Hvornår står du op? Svar. Jeg står op klokken 7. Hvis den anden spørger videre, kan du udvide.
For eksempel, så laver jeg yoga og spiser morgenmad. Andet tip. Aktiv lytning. Vis interesse med små ord som virkelig, aha, interessant. Så føles samtalen levende, og du får tid til at tænke. Tredje tip. Tilføj detaljer, når det passer. Sig ikke bare, jeg arbejder. Sig, jeg arbejder på kontor som designer. Men ikke for mange detaljer. Den anden skal kunne følge. Et simpelt mønster er spørgsmål-svar-modspørgsmål. Jeg spørger dig nu. Klar. Hvad laver du efter arbejde? Jeg laver som regel aftensmad. Hvad med dig? Jeg mødes ofte med venner i parken. Ser du? Vi har begge svaret og straks stillet et modspørgsmål. Fjerde tip. Brug tidsmarkører for klarhed. For eksempel, efter sport tager jeg bad. Derefter læser jeg. Så mister ingen tråden. Femte tip. Brug følelser til at skabe bånd. Man kan sige, jeg slapper godt af, når jeg laver mad. Lytteren kan så følge op. Jeg også. Hvad laver du helst? Præcis. Følelser åbner nye emner. Det er også vigtigt ikke at frygte pauser. En lille pause giver tid til at tænke. Man kan bruge fyldesætninger. Lad mig lige tænke, eller godt spørgsmål. Så lyder det naturligt. Har du lyst til et rollespil? Meget gerne. Tema morgenrutine. Jeg spørger, drikker du kaffe om morgenen? Nogle gange. Oftest drikker jeg te, fordi den gør mig rolig. Og du? Jeg behøver min kaffe, ellers så starter jeg ikke. Derefter løber jeg en tur. Løber du også? Sjældent kun i weekenden. På hverdage laver jeg yoga. Sejt. Hvor laver du yoga? I stuen med en app. Det sparer tid. Lyder praktisk. Måske prøver jeg det. Ser I, kære lyttere? Vi holder samtalen i gang. Vi fortæller, spørger, reagerer. Ingen lang monolog. Et sidste værktøj. Hvis du mangler et ord, så beskriv det. Eksempel. Jeg går til huset, hvor man låner bøger, altså biblioteket. Eller brug hænder eller billeder, når I er ansigt til ansigt. Øvelse til jer. Find en læringspartner. Stil hinanden 5 spørgsmål om rutine. Svar kort, udvid så, brug modspørgsmål. Tjek verbets plads. Optag samtalen. Hør om den flyder. Hvis du er alene, spil begge roller. Det er sjovt og effektivt. Jeg gør det tit i bilen. Jeg spørger højt og svarer højt. Jeg gør det under bruseren. Ingen hører det heldigvis. Ha! Måske hører naboerne alligevel med. Så lærer de med. Perfekt. Nu har I værktøjer til let at dele jeres rutine i samtaler. Nu kommer en vigtig del. Vi lærer at spørge andre om deres rutine. Præcis. Spørgsmål åbner samtaler. Den, der spørger godt, får detaljer og lærer hurtigere. Først har vi brug for de typiske spørgeord. Hvornår, hvor ofte, hvad, hvor, hvorfor. Og vi spørger som regel i nutid. Det er ideelt til A2. Lille påmindelse. I et V-spørgsmål står verbet direkte på plads 2. For eksempel, hvornår står du op, eller hvor spiser du morgenmad? Rigtigt. Mange kursister sætter verbet forkert. Tænk altid spørgeord, verbum, subjekt. Lad os tage et minisæt af spørgsmål, så lytterne ser mønstre. 1. Hvornår går du på arbejde? 2. Hvor ofte dyrker du sport? 3. Hvad laver du til aften? 4. Hvor slapper du af? Super. Hver spørger rammer et andet element. Tid, hyppighed, aktivitet, sted. Man kan også kombinere, hvor ofte løber du i weekenden. Eller, hvorfor drikker du kun te om morgenen? Hvorfor giver samtalen dybde? Man lærer grunde at kende. Mange begynder at frygte hvorfor, fordi svaret kan blive langt. Sandt. Men lyt aktivt bagefter. Sig, forstår. Spændende. Stil et nyt spørgsmål. Vigtigt er, at spørgsmål ikke lyder som et forhør. Skift tempo, tone, indhold. Små enighedsfraser hjælper. Lyder spændende.
Må jeg spørge videre? Netop. Så føler den anden sig tryg. Vi laver nu en længere dialog. Jeg spiller studerende Tom. Du er kollega Lisa. Klar? Ja, kom bare. Tom spørger, hej Lisa. Hvornår starter du arbejdet om morgenen? Lisa svarer, som regel klokken 8. Og du, Tom? Jeg starter klokken 9. Hvor lang tid bruger du til arbejde? Cirka 30 minutter med bus. Hvad laver du undervejs? Jeg lytter til podcasts. Hvordan forbereder du dig på dagen? Jeg læser kort nyheder på mobilen. Så ser jeg på min to-do-liste. Interessant. Går du ud i frokostpausen? Ja, næsten altid. Frisk luft gør godt. Og du? Jeg bliver ofte på kontoret, fordi kantinen er lækker. Lyder nemt. Hvad laver du efter fyreaften? Jeg går i fitness 3 gange om ugen. Ellers laver jeg mad. Spændende. Hvilken sport laver du der? Mest styrketræning, men nogle gange svømmer jeg. Sejt. Jeg svømmer næsten aldrig, fordi jeg ikke kan lide klor. Forstår. Hvilken aktivitet slapper dig så af? Yoga på måtten derhjemme, det hjælper meget. Tak for indblikket, Lisa. Selv tak, Tom. Nu ved jeg også mere om din dag. Kære lyttere, mærker I rytmen? Spørgsmål, svar, modspørgsmål. Så lever samtalen. Og vi bruger simple strukturer. Ingen svære bisætninger. Et tip mere. Brug indirekte spørgsmål, når du vil være høflig. For eksempel, kan du sige mig, hvornår du spiser frokost? Præcis. Vigtigt. Verbet ryger til sidst, men for begyndere rækker ofte den direkte form. Sandt. Høflighed kan også vises med tone og smil. Her er en liste nyttige spørgestarts. Første gruppe. Hvor ofte? Hvor længe? Hvor tidligt? Anden gruppe. Hvad laver du? Hvad begynder du med? Hvad glæder du dig til? Tredje gruppe. Hvor? Hvornår? Med af hvem? Fjerde gruppe. Hvorfor? Hvorfor så? Hvorfor mon? I kan bygge mange variationer derfra. Et eksempel med hvem. Med hvem spiser du frokost? Svar kan være med kolleger eller alene. Spørg med hvad til. Hvad glæder du dig til efter arbejde? Svar til min kat og en rolig aften. Spørgsmål om udstyr er også mulige. For eksempel, hvilket transportmiddel bruger du? Eller hvilken app bruger du til træning? Så lærer I ord samtidig. En god strategi er sandwichmønstret. Ros, spørgsmål, ros. Eksempel, du planlægger din morgen så godt. Hvordan gør du det præcist? Flot disciplin. Personen føler sig værdsat og svarer gerne. Vær naturligvis ærlig. Lad os tage så fejl, vi ofte hører. Første fejl. For mange ja-nej spørgsmål. De dræber samtalen. Sandt. Spørg ikke. Løber du? Spørg. Hvordan holder du dig i form? Anden fejl. Ingen modspørgsmål. Så virker man uinteresseret. Tredje fejl. For hurtige emneskift. Lad svar virke. Grib nøgleord. Eksempel. Personen siger, hun laver gerne mad. Spørg så om yndlingsret. Præcis. Det viser ægte lytning. Et trick. Skriv 2 eller 3 åbne spørgsmål på et kort på forhånd. Så har du en redningsplankevenner, hvis hovedet bliver tomt. Hjælper især i nye grupper eller til tandemmøder. Endnu et punkt. Kropssprog. Øjenkontakt, nik, smil viser interesse. Også små lyde som MMH. Okay, forstår. Det kaldes lytterreaktion. Skal vi tilbyde en mini-øvelse? Ja. Opgave. Stil dig foran spejlet. Stil højt 5 rutinespørgsmål. Svar selv. Se mimik. Skift så roller. Svar med andre detaljer. Gør det 3 gange. Derefter føler du dig mere sikker. Har du en partner, gør det selvfølgelig sammen. Et tip mere. Brug pækord i dag, i morgen, i går til at forlænge samtalen. For eksempel, hvad lavede du i går aftes? Eller, hvad planlægger du i morgen tidlig?
Så hopper I til nye tider, men bliver i rutineemnet. Nu et kort improspil. Vi bruger terningetal. Hvert tal står for en spørgetype. 1. Hvornår spørgsmål. 2. Hvor spørgsmål. 3. Hvad spørgsmål. 4. Hvor ofte spørgsmål. 5. Hvorfor spørgsmål. 6. Overraskelsesspørgsmål. Vi slår imaginært. Jeg siger 5, altså hvorfor spørgsmål til dig? Okay, Hvorfor står du så tidligt op? fordi jeg så har rolig tid til at læse. Næste tal 2. Hvor spørgsmål til mig? Hvor dyrker du sport? I parken ved mit hus. 3 gange om ugen. Sådan kan spillet køre længe, er sjovt og træner fleksibilitet. Enkelt materiale. Stor effekt. Lad os bruge sammenligningsværktøjet hellere. Spørg. Drikker du helst kaffe eller te om morgenen? Jeg drikker helst te. Hvad med dig? Jeg foretrækker kaffe. Sådan sammenligningsspørgsmål løsner stemningen. Man kan også spørge, arbejder du helst tidligt eller sent? Eller lærer du helst alene eller med andre? Meget nyttigt til at finde fælles præferencer. Nu til opfølgningsspørgsmål. Eksempel. Hvad laver du efter maden? Opfølgning. Hvor lang tid tager det? Eller, hvor køber du din mad? Opfølgning. Hvorfor lige der? Så uddyber I et emne, i stedet for hele tiden at skifte. Vores bonus, mini fortæl venligst. Sig, fortæl mig mere om dit aftenritual. Det inviterer til et længere svar. Hvis partnerens dansk er stærkere, hører du nye ord. Spørg straks om betydning. Sig venligt. Hvad betyder egentlig slukke af? Den anden forklarer, og du lærer. Et åbent hjerte plus åbne ører giver hurtigere fremskridt. Jeg samler nøgleteknikkerne. Gerne. 1. Stil åbne derved-spørgsmål. 2. Følg op med hvorfor eller hvordan. 3. Modspørgsmål for balance. 4. Sandwich for venlighed. 5. Kropssprog og små lytterord. 6. Opfølgninger fordyber. 7. Minispil for sjov. Top. Med disse tricks kan I holde enhver samtale om rutiner levende. Og I lærer samtidig nye ord. Nu ser vi tilbage og laver konklusion. Ja, vi samler alt. Hvordan gør hverdagen jeg trykker på dansk? For mig er rutine et sproglaboratorium. Jeg gentager de samme strukturer hver dag. Præcis. Gentagelse træner grammatik og udtale næsten uden ekstra tid. Når jeg om morgenen koger te, siger jeg højt, jeg koger te. Så nu hælder jeg vand på. Så bruger du dødtid til at styrke sætninger. Fantastisk. Vores lyttere kan også gøre det. Når I børster tænder, når I tager tøj på overalt. Jeg kalder det mikrolæring. Små bidder, mange gange om dagen. Hjernen elsker korte, hyppige impulser. Lange læseblokke gør den træt. Og hverdagen har kontekst. Ord hænger på ægte handlinger, ikke på abstrakte lister. Sandt. Når jeg siger, jeg lukker døren, ser jeg døren rigtigt. Så bliver ordene længere i hukommelsen. Mange lærerne venter på det perfekte øjeblik til at øve. Men det perfekte øjeblik er nu. Jeg siger altid. Hverdag er gratis undervisning. Brug den. En anden fordel, man mærker hurtigt fremskridt. I går skulle du holde pause for at tænke. I dag kommer sætningen flydende. Det motiverer meget. Små sejre skubber dig frem. Rutine giver også variation. Hverdag, weekend, årstid, alt giver nyt materiale. Sommermorgener lyder anderledes end vinteraftener. Sproget viser det. Jeg løber tidligt om sommeren, men sent om vinteren. Så har jeg nye sætninger. Meget godt. Så forbliver læringen frisk. Et tip før en rutinedagbog. Skriv hver aften 2 sætninger om dagen. Efter en måned har I 3 sætninger. Perfekt grundlag til repetition. Og I ser jeres udvikling sort på hvidt. Man kan også bruge lyd. Tal kort ind i telefonen. Lyt senere. Så hører man udtalefejl og forbedrer rytmen. Jeg gør det tit, mens jeg går tur. Ingen bliver forstyrret.
Et andet punkt. Rutinesprog gør senere svære emner lettere. Ja. Kender du grundreglerne, laver du nemt bisætninger og fremtid. For eksempel, jeg spiser før jeg arbejder. Så blander man hverdag med bisætning. Eller, efter jeg har løbet, tager jeg bad. Logisk og nyttigt. Dagens afsnit viser, grundstrukturer rækker langt. Vi har øvet tidsord, rækkefølge, hyppighed, følelser, spørgsmål og svar. Alt med ægte eksempler, ingen tør lærebogstekst. Jeg tror, mange lyttere mærker nu. De kan mere, end de troede. Og det styrker selvtilliden. Den, der kan fortælle sin rutine, føler sig ikke længere stum. Man kan tale i pausen med kolleger, på hostel med rejsende, overalt. Og man hører andre rutiner, sammenligner, griner, lærer nye ord. Sproglæring bliver social, ikke kun alene foran bøger. Et smukt billede, ikke? Sprog som bro mellem morgenbord og verden. Absolut. Og brugere, de kræver solide piller. Jeres rutine er sådan en pille. Måske spørger nogle, har jeg tid nok? Jeg siger, 10 sekunder er nok. For eksempel, når du slukker lyset. Jeg slukker lyset. Færdig? Eller mens du venter på bussen. Bussen kommer om 5 minutter. Jeg venter. Sådanne mikrosætninger bliver til minutter, timer, dage af træning. Og pludselig tænker I automatisk dansk ved hverdagshandlinger. Det er øjeblikket, hvor I føler jer flydende. Jeg husker, da det skete for mig første gang. Jeg tænkte på dansk uden at oversætte. Et magisk øjeblik. Derefter er der ingen vej tilbage. Vores lyttere er på vej dertil. Vær tålmodig. Fremskridt er sjældent lige. Nogle dage går det langsomt, andre flyver det. Sammenlign jer kun med jer selv i går, ikke med indfødte. Meget vigtigt. Ellers så frustrerer man sig unødigt. Brug fejl som venner. Hver fejl viser, hvor der stadig er arbejde. Og byggepladser betyder vækst. Før vi slutter, en mini-udfordring til i morgen. Klar. Sig hele jeres morgenrutine højt, mens I gør den. Højst 5 sætninger. Skriv bagefter et nyt ord, I brugte. Måske brødrester eller tandpasta. Om aftenen gentager I de 5 sætninger og lægger en følelse til. For eksempel, jeg glæder mig til min kaffe. Jeg er vågen bagefter. Lyder det muligt? Helt sikkert. Lille opgave, stor effekt. Jeg synes, det var et godt fælles kig på hverdagens styrke. Ja. Vi har set, hvordan rutine fører fra begynder til sikker taler. Måske en flot slutsætning. Hverdagen er ikke et banalt forløb, men jeres personlige sprogskole. Det kan jeg lide. Jeg synes, det er en perfekt sætning til at runde af. Skal jeg opsummere med det samme? Meget gerne. Vores lytter vil sikkert have et hurtigt overblik. Okay, jeg starter. I dag har vi vist om, hvorfor egen rutine er vigtig. En klar rutine hjælper til small talk og giver selvtillid. Derefter lærte vi byggestenene. Tidsord, verber, hyppighed, rækkefølge, sted og små bindeord. Så byggede vi simple sætninger med verbet på plads 2. Vi brugte overgangsord, så dagen lød som en historie. Senere talte vi om variation. Ord som for det meste, nogle gange og i weekenden viser, at livet er fleksibelt. I samtaledelen så vi, hvordan man tilpasser svar, stiller modspørgsmål og lytter aktivt. I 7. del lærte vi gode V-spørgsmål. Hvornår, hvor ofte, hvor, hvorfor. Åbne spørgsmål giver lange svar. Til sidst huskede vi, at hverdagen er et gratis sproglaboratorium. Mikroøvelser, korte sætninger ved tandbørstning eller busventning gør dansk let. Budskabet er: brug hvert lille minut, gentag mønstre, leg med variation, spørg andre og lyt. Så bliver jeres dansk bedre hver dag. Jeg håber, det samler alt og motiverer jer. Det var en super opsummering, Mikkel. Klar, kort og motiverende. Jeg tror, vores lyttere kan arbejde godt videre. Tak skal du have. Nu nærmer vi os slutningen. Det var spændende at tale om dette tilsyneladende simple emne. Helt sikkert. Jeg fandt det interessant at se,
hvor mange små tricks man kan lægge ind i hverdagen. I morgen taler jeg højt igen, når jeg koger te. Jeg også. Jeg snakker med min brødrister i morgen tidlig. Ha! Gør endelig det. Måske lytter brødristeren og lærer dansk. Hvis den svarer, ringer jeg straks til dig. Gerne. Spøg til side. Jeg har igen set, hvor vigtige små skridt er. 5 sætninger her, 3 spørgsmål der, og rutinen vokser. Præcis. Og hvis der sker en fejl, ingen stress. Fejl er vejvisere. De viser, hvor man skal øve. Det kan jeg lide. Fejl som vejvisere. Meget positivt. Måske giver det mod til vores lyttere. Det håber jeg. Kære lyttere, tak fordi I var med helt til nu. I har brugt næsten en time. Det er sejt. Ja, tusind tak. Vi ved, at tid er værdifuld. Vi er glade for, at I deler den med os. Hvis episoden har glædet jer, fortæl venner om den eller øv sammen. Skriv til os om, hvordan jeres morgenrutine lyder. Vi er nysgerrige. Og har I spørgsmål eller ønsker, så sig til. Vi lytter gerne. Jeg siger farvel nu. Det var skønt at tale med dig, Sofie. Det samme. Dine eksempler var super klare. Tak. Så bliv ved, øv dagligt og nyd hver lille succes. Pas på jer selv. Hold jer sunde og motiverede. Vi høres i en ny episode. Vi ses, kære venner. Hej hej til alle.